tror ikke, at de her de er klar for det. Vi har prøvet at lave en lille pool til alle vandet med en masse sten. Godmorgen. Har du sovet igen? Drink. Vi har sovet i fællesseng, selvom vi egentlig havde lavet en køjeseng. Ja. Kan du prøve lige at lave det der? Jeg købte noget langt, så jeg har lige lavet æbler. Og jeg skal til at lave pandekager. Vi har købt i Netto. Og det er vores crib. Og vi har sovet herinde. Up, up. Heidi endte med at sove i midten. Og jeg skulle... Faktisk kan jeg sove der, men hvorfor ligger min bamse? Jeg har jo ret sengene. Hvorfor sover jeg deroppe? Jeg har ret sengene. Du kan sagtens sove nede i midten igen, hvis det er. Din tosse med. Man kan se træerne. Ja, man kan se træerne. Så nu skal vi til at have sat hår og spise morgenmad og hygge. Ja, du prøver at lave den. Og vi skal have pandekager. Det kan man se lige der. Lige præcis. Så goddag. Har du sovet godt? Ja, jeg sidder og leger med. Du leger med Puppet. Soveboy. Har du sovet godt? Ja, godt. Jeg har det. Anna, bare du kom. Ja, nej, jeg er med. Kom, du må lege med. Ja. Og så gør du det. En melodi med pappa. Kan du spille en melodi? Ja. Prøv at komme her. Det var en god melodi. Så er familien Tosserup kastanjer. På tur efter, så vi lige hurtigt kan finde nogle sko til mig. Jeg har taget min tursko med, som er sådan nogle totalt slidte Birkenstock. Og det går ikke. Så vi har lige googlet mig til, der er en lokal intersport i byen, så vi kan få de klip, der jeg plejer. Og Zoe, hun er ved at danse. Skal du danse, Zoe? Ja. Og se, jeg laver en... Jeg kan ikke gøre det. Nå, du gør det. Og du øver dig, du bliver god til værmøller. Jeg kan også på vej. Ja, du bliver bedre, bedre, bedre. Hayley har den ønske, at hun skal lære at slå ordentligt værmøller, inden sommerferien er ordentligt. Jamen, jeg kan bedst på græs, det er fordi, jeg bukker benene her på. Fordi hvad siger du så? Han er ikke og ikke går bag. Vi har ham, mig, bedre, vi har bare. Du er det god. Ja, ikke. Nu kører vi ind i byen. Hvad var det, du har lagt på Insta? Må se, hvor du lagt det på Insta hen? Må se Insta? Der. Okay. Det er et godt post, du lige har lavet der. Det er bare min. En god telefon, du har der. Og jeg har ikke nogen. Nej, ikke nogen. Det er min telefon. Jeg ved ikke, om det er derinde, vi skal. Jo, det er herinde, vi skal. Jeg har en rigtig telefon. Så der går vi lige. Skal vi poste dem og sige tak for et par? Ja. Må se. Ja. Har du så gjort det? Postede du der og sagde tak? Ja. Godt. Så lad os gå ind i en til sport, så vi kan finde nogen. Klipklapper til mig. Gæt, hvem der fik klipklapper? Det er jo åbenbart ikke moderne længere. Hvad sker der for det? Og pigerne har fået glimmer på sandaler, og det skulle de ikke have haft. Men jeg fandt endelig nogle klipklapper i skoringen, og det her var de eneste, der havde. Det var Tommy Hilfiger, hvilket var fantastisk, for det var det mærke, jeg elskede at gå med. Jeg har meget tøj, haft meget tøj med Tommy Hilfiger. Jeg elsker det mærke. På vejen ud så jeg også i Macy's, der havde de der Havanese, eller hvad de hedder. Men kunne ikke se prisen på dem, og der havde jeg købt dem. Så nu bliver det Tommy Hilfiger. Sådan totale bling bling. Bling bling. Så nu kører vi tilbage til feriebyen. Hayley har lige fundet en mikrofrø. Jeg har
Der er en lille bitte frø. Jeg har karbon. Skal ikke bare... Ej, du... Der er en lille bitte, bitte frø. Ui, der er mange frø. Der er frø over det hele, hva' Zoe? Så er mine nye klipklapper og pigerne klar til at tage på stranden. Men jeg vil også have klipklapper. Der er meget, der skal ikke. Ja, er du klar? Kommet til stranden, og vi leder efter flade sten. Så denne her sten, den er sjov. Og se, øj, hvor har du fundet mange. Så kan vi bare fylde resten i Haleys, hvis der. Så kan du lægge den der hen i klapvognen. Ej, vi kan nok have nogen af. Nej, vi deler bare, vi er jo til os alle sammen jo. Hej. Tør I gå ud i vandet? Skal I gå ud i vandet? Du ved ikke helt, om du tager... Nej. For lad os se nogle flotte bølger, der er. Er de ikke flotte? Kom du ud? Tager du så ud, ligesom Haley? Blæste mig, jeg er kommet hjem fra stranden, og pigerne er lige blevet hurtigt skyllet af her ved bruseren, fordi ja, de havde saltvand og sand over det hele. Jeg har lige skyllet ben og arme, og nu har de lige fået chips og lidt æbler, de spiste på vejen hjem deres madpakke, så jeg skal have frokost nu. Og så skal vi til, og vi skal have fundet alle de ting frem, som vi fandt, som vi nok skal have tegnet på også, tænker jeg. Så nu er der bare endnu mere hygge og afslapning på ferien, mens pigerne tiller. Så er der så ud og begyndt at tegne lidt på nogle af vores sten, ikke også? Vi har fundet, jeg har lagt dem alle sammen herop til tørring. Ja, det bliver simpelthen så flot. Her kan man se alle vores fine sten, vi har fundet, der ligger til tørre. Vi har så mange sten, vi har fundet. Jeg er ved at lære pigerne at spille krig. Er der ikke, og der er også en prinsesse? Nej, men det, der er kun en dronning, eller en pige. Du skal lige vente, så vi skal lige så hele fjerne alle sine stik her. Og så lægger du dem bare. Nej, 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 nej. Du fjoller lige nu. Er det sjovt at spille krig, Zoe? Det er sjovt at spille krig, ikke? Du skulle tage den her. Det var den øverste, ikke? Kom. Så har jeg jo ikke flere kort. Du har ikke så meget. Den der tager du. Kom, jeg har en 4. Den var en Haley. Det tror jeg. Og jeg ser. Er I klar igen? Jeg siger, oh my. Du er 10. Vent nu. Nej, vi har krig, Haley. Så skal vi sige 1,
2. Åh oh, nej, nu har jeg ikke flere kugler. Jo, men du har også dem med her, skal. Så, kom, læg 3. 1. Prøv at lægge den ovenpå, ligesom jeg gør. 1. 2. 3. Er du klar? Okay. Så den næste. 1, 2, 3 nu. Hvem vandt? Mig. Nej. Nej, jeg tager din dot. Nej. Vi har fanget hvad? Vi har fanget 2 babyfrøer. Prøv at se. Skal vi se, så er den så slet ikke så babyagtig sikkert, hvis man kigger her. Der var den. Nej, nej. Vi holdt til næsten en time stensmagning. Nu vil jeg vise jer det. Så jeg har fået, jeg købte noget nyt legetøj. Sådan noget brain ting. Som så lige så lege med Haley, sidder lige og slapper af med iPad. Lasagnen er lige taget af ovnen. Skal lige hvile i 5 minutter, og så skal vi spise. Lad mig lige vise jer alle de sten, vi lige har fået lavet på. Lad os se det dejligste solskin. Haley har lavet alle de her. Det er sådan nogle sådan noget glimmerlim, hun har brugt. Og Haley har også lavet denne her. Den har jeg lavet. Den har jeg lavet. Den har jeg lavet. Den her har jeg lavet. Haley har også lavet. Haley har lavet denne her. Og den der. Og den der. Og den sorte. Og så har Haley lavet denne her. Det er vores sten. Og så kan jeg lige se. Ja, der hænger vores badetøj på tør. Må jeg lige se, hvad den der bog er. Den er mega god, ikke? Mm. Hvad for en nummer er du kommet til? Kan du lave den der? Se, så skal man sætte de her magneter. Se, prøv at se, så skal det kun ham her, der skal være her. Han skal være her. Og nu skal du få pigen, der løber hen til skovlen. Hen til badevingerne. Og hen til badebolden. Og så skal man bruge dem her, så man laver en sti. Dem her. Og man skal lave en sti. Og hvis man slet ikke kan finde noget af det, så er der faceliste omvendt. Er det sjovt, Zoe? Du er god til det, skat. Du synes, det er hyggeligt? Du det? Ja. Og så hen til badevingerne, pigen og badebolden. Hæng. Se lige den lækreste lasagne, der lige står og trækker. Så jeg har allerede gjort klar med nattøj herinde. Haley Bailey. 2 minutter. Fra YouTuber. Sidder bare og chiller YouTube. Hej smik, smukke pige. Hygger du dig? Er du klar til at få lasagne? I morgen skal vi have burger, tænker jeg. Jeg vil også burger. Ja, det får vi i morgen. I dag er det lasagne. Morgen er det burger. Og i morgen skal vi på akvarie. Ligesom ja. I morgen skal vi på sådan, der hedder Øresunds akvarie, tror jeg nok det hed. Ja. Så man kan se fisk. Lækker, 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 lækker. Ja. Og Haley håber, jeg sover her på nat i nat. Der endte hun hernede i midten. Så vi sover der, og jeg sover her. Men nu må vi se, om Haley hun sover der på nat. Uden at falde ned i mig. I får mig lige her i spotlightet klokken er 10 nu, og pigerne faldt heldigvis i søvn i ordentlig tid i dag, trods de lige var sådan lidt utilfredse. De sov ja, inden for kvarter, tror jeg, eller sådan noget i dag. Det betyder, at de får en god nat søvn og er friske til i morgen, hvilket er wink. I morgen er planen, vi skal på Øresundsafaret med jammer, og det ved jeg ikke, men nu vil jeg hoppe i seng, så tak fordi I så med. Giv os lige en ordentlig like, abonner os lige på kanalen. Så ses næste gang. Hej hej. Peace out.